Ja, jeg laver sådan en rund pind her, og så borer jeg et hul i den på 5 mm. Og så og den er 12, den her. Fordi det hul, jeg har boret heroppe i, til at sætte armen på, eller her, hånden på, det er 12 mm. Det der hul der. Så det skal jeg lige have. Ja, der kan lige blive et par stykker ud af den her rest her. Lige blev en til. Så. Fire, fem, seks. Nu har jeg lavet 8 af dem. De skal så lige slives i enden der. Fordi det er... Den der grat skal lige slives af. Så skal jeg bore huller i de to ben her, hernede. Og det vil jeg gå hen i søjleboremaskinen og gøre med et 12 mm bore. Så er jeg klar til at bore. Simpelthen ikke dybt nok. Så kom der hul i dem. Ja, det kan være, at de lige skal have en tag i boremaskinen.
Så var det kroppen. Og eller lige afprøve dem alle sammen. Den var god nok. Den her var lidt for lang. Skal vi lige have den anden? Den skal også lige tørres ren. Sådan. Vi lige have benene. Så har vi det andet ben.